Altså noget, der i forløbet viste sig at være meget væsentligt for mig, var, at på et tidspunkt, der lagde jeg mig syg hele tiden. Jeg var syg hele tiden. Men på et tidspunkt realiserede jeg, at det var ikke det, jeg skulle. Jeg begyndte at tælle nedfaldsæbler og sad nede på bunden af kagedåsen og kunne ikke kigge op over kanten. Jeg var så i den heldige situation, at jeg kunne komme på en uges kursus på noget, der hedder Dalund. Det er et gods på Fyn, og det var simpelthen en uges kursus i, hvordan man vender tilbage til arbejdsmarkedet. Fordi det er ikke noget, man bare lige gør. Man skal i hvert fald, og det var noget af det primære, jeg lærte, man skal sørge for at afstemme forventningerne fra arbejdspladsen og ens egne forventninger meget præcist. Så kommer det til at gå godt. Og det er da også gået for mig. Så kan du se det, ikke? Der er jo ingen tvivl om, at uden den medicinering, jeg får, så vil jeg slet ikke kunne arbejde. Så vil jeg blive rigtig syg og rigtig dårlig. Jeg tror, det, der er godt for mig, det er at prøve at leve med de nye livsvilkår, jeg så har fået, et så normalt liv som muligt. Og det, der har været normalt for mig, det har været at gå på arbejde, passe mine opgaver. Jeg har et dejligt arbejde, som jeg nyder. Det er ikke nogen straf. Det er en berigelse for mig at gå på arbejde hver dag. Og jeg duede simpelthen ikke til at sidde derhjemme og gå tur med hunden og kigge i postkassen for at se, om der var liv udenfor.